Den er god i gang. Hello, my name is Jens Koch. I'm competing in the Masters 50-54 in Denmark. And this is my weight, it's 45 kilos. Jeg står rigtig, du har opglemt værner til. Du er bare klar. Jeg tror ikke, du tager på 4, så nulstiller den. Ja, jeg flytter mig. Ja, det kan godt være. Er du klar? Ja. Kom så. 3, 2, 1. Thank you.
more set. 41. Har du sagt, hvor mange du sagde?